Halløj, og velkommen til Unvaulted. Ja, yeah, det har jeg glædet mig meget til. Jeg havde håbet lidt, at det også ville være der i en uge, eller trio, eller et eller andet. Jeg synes, det er mærkeligt, at de kun tilføjer det, squads. Men det er måske bare mig. Fordi den er... Jeg kunne bedre lige dengang, hvor det var game mode, der skiftede næsten hver anden dag, og så var det forskelligt, hvad det er. Men alle de game modes, der har været der, har været squads. Og når de er der så lang tid, så forstår jeg ikke, hvorfor de godt kan være der. I hvert fald bare enten solo eller duo også. Ja, det er lidt, fordi det er stramt, når man er landet på fire mand, der kan holde i bund med alt muligt, fordi der er alle mulige ting. Men det er sjovt game mode, jeg kan godt lide det. Jeg gad godt pumpe mig lidt mere rare. Vi fandt den først til allersidst faktisk, vi troede ikke den var i det game mode der. Det var den bare, men der er så mange ting, så altså, man bliver overrasket en gang imellem. Ja, fik et par wins, stadig lidt skuffet, det var det altså, det var voldsomt. Men det var hyggeligt nok, og man ikke kan fortsætte med at spille det her de kommende par dage, fordi at... Jeg gider simpelthen ikke... Der er ikke Spider-Man i det. Det er nice. Fordi det er lidt træt af, når man spiller. Så. Ja, ja. Lad os komme i gang. Unvaulted. Okay, Xing, siger du bare. Wait, what? Hvorfor siger jeg ikke... Hvorfor siger det jeg ikke Xing? Det gør du også for mig. Nå, okay. Det gør jeg ikke for mig. Det er bare dig, der gjorde det. Wait, Infinity Rifle. Infinity Rifle? Wait, hvad er det der? Nå, det er Len. Ah. Var de ikke med i... Nå, var de ikke med i det normale spil? Nej. Hvad er det for noget? Nå, det er sådan en sidewave-våben. Sådan den lort. Hunting og... Ja. Ja, ja. Okay, jeg skal... Den hunting var mere glad. Åh, okay, så er Spider-Man nok også med. Så er der nok også Mad Mist. Og der er også... Okay, jeg fandt minis i en Big Ammo Crit. Ja. Okay, det er altid noget. Det var også kun i barrel, i de der barrels der. Nå, ja, okay. Ja. Grenade launcher med i det her, umiddelbart. Ja, okay, så det er ikke lige opdateret den helt. Okay. Jeg fik også lige mindre... Big Seal. Jeg fik ikke lige at snakke med hende her. Er det shotgun? Ja. Ja. Det må lige blive noget for nu. Altså hvis de har glemt dig at pumpe, ikke? Ej, det ville være trist. Oh. Her mangler mig lidt armor walls. Cracker ham her. Fød. Ej, den er lidt langsom om at... den er ikke... Kan jeg ikke nogen mat? Nå, for fanden. Den er 30 på den begge... Eller 115 på den begge to. Er du mat? Ja. Okay, flint nok. Den har jeg skadet meget i hovedet. Ja, det gør den. Nice. 1 HP. Nice. Ja, den er. Det er derfor, jeg ser, om den skal bruge den som shotgun, fordi man har godt nok kun ét skud, men den kan skade næsten 200. Det er bare, hvis der ikke kan se den pump. Eller høre den pump. Nej, men charge er så også okay. Åh, der er nogle rapporter for os også. Ej. Kan jeg lige være med det? Jeg drømmer om det. Nå, ja, okay. Jeg er to. Nej, det gør jeg ikke. Let's go. Ej, der er nogen, der har en fucking stinkbue. Are you kidding me? Ja, hvor tror du, de sidder henne? Nå! Den ene blev nok, den sniper dog. Han er på vej mod mig, tror jeg. Gør ikke noget. Jeg blev ramt af navigi. Nice. Altså, det er mindre fedt der. Ja, det er lidt, det er mere dig, den der, ikke? Ja. Nu tager jeg, fordi nu er vi langt henne, så er det så bedre at kan shockwave folk ud i zonen. Jeg finder en hunting rifle i næste game. Ja, der sidder et hold ovenover mig med granat launcher. Okay. Det er ikke lige mit game, der kan op med. Det er lige all you. Ja, du er ikke smart damage, som jeg har fået på. Det er bare en match. Chill out. Der er rockets, der sidder sådan. Der er sådan løft til gummet. Ja, jeg er bare lige. Har jeg ikke launch pad? Det har jeg ikke engang. Jeg har en pin. Der er nok noget, hvor jeg er aggressiv om det. Det må man sige. I så, hvor jeg nakker hans pin. Yep. På tjenesten. Sådan dig mod en. Wow. Spillet er bare perfekt på den der. Den er så god.
Okay. To be honest, jeg vil bare sjovt komme ud i zonen. Du har ikke meningen det der. Men ved du hvad, det leger vi det bare. det er super, jeg bliver kæmpe carryet. Det er jo 0 kills for mig. Super. Ah, du er okay. Fair nok. Men altså, ingen pops. Ingen hvad? Og pops? Ingen nej, det er rigtigt. Nej, ja. Det er rigtigt. Og tech, så har vi heller ikke set. Nej, men altså, jeg kan også godt lide det charge-shotgun. Så det gør ikke mig noget, selvom jeg ved godt, hvis det er 4 mand mod en, og man har en charge, så er det ikke så nemt. Ej. Men jeg tror, vi er så glade for, at der er også mange duer og trioer, der også spiller det. Six shoot, men der er bounce pads med. Åh. Oh. Wait, hvad er det her nu? Wait, jeg skal bare lige ligesom, du kan huske dem, og hvordan de fungerede, man ved det aldrig. Gønne. Det er du twin damage. Det er ikke der, så ikke er bug, hvis du går lige siden på dem. Jo, der er de, nu giver de 5 damage, eller hvad? Ah, det gør de hele tiden, tror jeg. Nå, wait, what? Jeg troede bare, det var hvilken zone du var inde. Nej, det var det kun de første par uger, så fixede de dem. Kan jeg tage den der sådan? Der er ikke team damage for. Jeg bliver ramt af den. Der er heller ikke team damage for dem der. Er der ikke? Nej, fordi hvis jeg begge sådan, så tager du ikke damage hjælp. What? Okay. Det troede jeg, man gjorde. Det er kun til ilden. Nej, det er derfor, jeg gjorde det. Ja, okay. Jeg er ingen griefer. Nej, det er. Vi ses på månen, Gunne. Vi ses. Jeg tager bare en. Det er så stok heroppe, jo. Han er herude. Ui! Hvor der på den? Jeg tager en. Og så tager jeg hånden i hvert fald med. De springer jo ikke alle sammen på en gang. Ah nej, men det er mere, hvis du bliver ramt. Jeg kommer til at pick X-spotten. Fordi jeg vil have en kist. Men lige værd. Det var ikke med vilje altså. Jeg smider mit forhold bort, men nu ligger der 4 splashes. Hvad er det her noget? Sådan du der bevæger sig under ham? Under ham. Der er sådan en jetpack ting. Kan du se det? Klaus med jetpack. En jetpack ting. Wait, jeg har ikke en ballon på lige nu, har jeg? Wait, what the fuck? Nej, han smed min ballon! Jamen, jeg håber stadig ikke ligesom om, jeg har en ballon. Wait, what? Jeg har ikke en ballon på. Wait, what? Hvorfor har han jetpack? Okay. Jeg gemmer altså stormflippen til allersidst. Det skal nok blive sjovt. Hvad er det der? Proximity mines. Hvad gør de? Ja, den tror du. Er de ikke, har de ikke været med i competitive, eller hvad? Det tror jeg ikke. Men altså, når jeg siger proximity mines, hvad fanden forventer jeg? Ej, den var gemt, den der. Den tæller ikke. Forventer du? Ej, men den var gemt, den tæller ikke. Jeg vidste godt, hvad de gjorde. Det var... Oh. Ej, ja. Jeg finder lige en sløb, og så gemmer jeg mine splashes. Der må der være et eller andet sted. Proximity mines, hvad tænker du? Jamen, yes. Det var jo gemt, da jeg hoppede. For helvede, det er fandme uheldig timing. Kan man lige prøve at være smart, og så... Ja. Hvad du gør for det? Ja, yeah, det er bare bedre. Men what? Der er fuld squat dernede. Ren eller nogen. Hvor giver nøf LMG en meget jo. Jamen, det er det hotbreak, som den er. Han er 50 ud. Det er vidt. Der er noget der. Han døde. Den er jo skralde. Ja, men de har vist hotfixet den. Det er nogen, fordi folk lige tror, den måske kommer tilbage næste sæson. Fordi jeg vinder pille ved den her for ikke lang tid siden. Ja, og den har også kun 60 skud og sådan noget. Wait, what? Ja, det er lort. Men er det ikke dit portefort, det der? Jo. Gør vi det? Selv portefort, ja. Ja, det er lige også. Selv launch, du havde 4 her. Wait, jeg skal lige have den her sådan for primalism i. Ej, han er nuttet. 92, hun. Fakken. Ja, jeg har bare. Han død. Hvad er det? Hvad var det? Nå, han har den der ild. Nå, den der med et skud i. Dragon? Ildshotgun der. What? Den gjorde ondt. Men dual crossbows. Ah, de er lort. Don't do hvad it. Hvad er det for noget? Piu. I døde da vildt nok dem med. Ja, men... Altså, du kender godt normalt crossbow, ikke? Ja, de er kæmpe skrald. Ja, dual, det betyder bare en dobbelt skrald. Tre gange. Cracker. Jeg gav ham 3 gange. Ja, men du lige headshot sniper i jump. Er de close eller hvad? Nej, de er nede med sniper. Jeg hoppede og skulle skyde en. Ja, det gør en guldhævig hunting rifle. Oh, what the timing! What? Ja, hallo. Hvorfor kan sidde en der? What the fuck? Jeg sidder på en. Hvorfor sidder du der? Okay.
FIFA for helvede. Åh, destroyed. Men altså. Jeg er ikke lige en nævesnapper nu. Så vil jeg gerne af. Og sådan, den kan jeg sikkert heller ikke ramme med, men altså. Sidder ingen lige deroppe? Jamen, han ser mig ikke. Altså sådan lige der på en kone. Ja, ja. Ind i bilen. Ja, ja. Altså, vi kører insta. Go, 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 go! Du er ikke med. Go, go, jeg vil, go! Jeg vil ind. Jeg vil ind. Du er inde. Ja, men altså sådan, jeg vil gerne indenfor. Ah. Jeg vil ikke sidde udenfor. Ja, okay. Tillid, det kommer ikke til at ske. Det er lort. Jeg skal bare se 20 våben, og det jeg lander på, det er en fucking RPG, som jeg 50-50 af med, og han får den. Han får den. Jeg rammer. Hvordan rammer jeg mig selv der? Hallo? Jamen altså, det er spillet nogle gange, ikke? Jeg er ondt af, at han ikke har nogen venner. Men hvorfor altså, han kan jo spille med Q's, så. Ja, men igen, hvis man er generet over for fremmede. Man behøver sgu da ikke snakke med dem. Det gør jeg sgu da aldrig, da jeg solo Q'et. Men jeg fik engang ødelagt i tastatur ved at solo Q. For jeg fik så... Jeg fik så stort et chok, at jeg spilte kaffe ud af mit tastatur. Så det gik simpelthen stykker, når jeg skulle købe nyt. Så det er sådan lidt træls. 58 ud på den, ja. Var det overrundt nok? Ja. Det var ikke ham, jeg ramte 58 ud. Og den var heller ikke ham, der rebootede. Nej, godt. Nej, ikke skimt. Oh. En inden. Ja, jeg vil reload. Boom. Nice. Mate. Oh, bas. Kan vi launch? Jeg er ude i hvert fald. Ja, same. Jeg launcher. Ah! Nej, det gør jeg ikke. Nej, vi er launcher. Okay, jeg launcher bare lige op på en blandt bygning. Oh. Bugge skal han lov, og det der ukraine skal han lov. Ja, Bugge han blev lige one shot. Han launcher efter os. Lander på os. Okay. 32 hvid. Der er nogle andre, der står shockwave et andet sted fra. Det andet ja, hold. Du tager ved, hvor man er. Kom her. Han er crack, ham der kommer ind. Han der kommer ind, han er crack. Ja. Der er nogle par afstand. Han død. Nice. Død helt. Ja, det er et andet hold, der står. Men han er glider redeploy. Ja. Den der sidder på den fucking bakke der. Hvorfor er det en ting? Der er også en der. What the fuck? Okay, jeg bliver sgu for to sider af. Jeg bliver pushet her, tror jeg. Altså, er det en ting, at folk skal sidde på det lortebjerg? Jamen, det er virkelig forfærdeligt. Jeg har taget bålen. Jamen, de sidder bare oppe på bakken og holder. Ja. Og det kommer ned. De smadrer bålet. Jamen altså, hvad fuck? Mace, få jer liv! Jamen, jeg er nødt til at få et... Meget lidt hoved. Jeg er ikke blevet skudt. Nej, men altså, nej! Hvordan rammer det der? Jamen, hvor er det sørgeligt, altså. Men det er det virkelig. Jeg har været bare inde her. Ja. Og det er det sidste hold, og derfor de pushede. Det er og dem, der sidder på bakken. Shotgun. En af dem. Det var dem, der sad på bakken og var træls, som får lov til at vinde. Ej, jeg havde det spil! Hvor er det ufortjent, hvad så? Det kan ikke. Åh, let's go. Hvad så, huh? Det hele var lige vores mate. Åh. Oh. Står den her, laver den anden lidt end dig. 34. What? De afplayer mig bare. Det gør de da. Ej, det er lort. Ej, det er mig bare. Jo, skrammer den ikke der. Nice. Oh, det gør mening. Det er mig godt. Lige HP. De opplødte mig. Ja, det gjorde det lidt. Åh, det var min 9 HP, han der. Fuck, hvor han heldig. Ah, det var måske lidt for stort bait, det. Man glemmer, fordi man ikke har nogen shotgun, så det er bare 30 i hovedet, og yes. Ja. Altså, det jeg hørte, det var, at du er stupid. Ja. Der. Var der nogen andre, der brugte den over Østland, ikke? Du rammer rigtig godt med den der. Gav nogle flickshots. Nej. Hvad fanden var meningen med det der? Han er også en bandage med suger, det hedder man. Han er bare iskold eller hvad? Ja, that's true. Oh. Jeg blev headshotet. Nej, ikke headshotet. Nej, hvad fanden blev jeg ramt af? Fuck. Og de er bare drumshotgun! Du kan ikke bygge der. Det er bare fuldt squat, der kommer. Hvorfor kan jeg bygge en væg? Og de sidder stadig ikke bare deroppe. Jamen altså, fuck af.
de har alle sammen drum shotguns. What the fuck? Det var lidt irriterende, at jeg ikke er pump. Fordi, både også fordi det er lidt irriterende på den måde, men også fordi, at jeg har lavet thumbnail. Fordi jeg tænkte, jeg kedede mig, så lavede jeg lige et. Og der er så stadig pumpen på, og jeg gider ikke til at rette det. Så ja. Så der er kæmpe skaber, du var. Ja. Kæmpe clickbait. Ah, men det er så meget. Man kan ikke lige mærke til, at der er en pump på det billede. Det gør man ikke. Kæmpe clickbait. Ja. Og han har... Hvor mange har jeg? Har jeg lige så mange som ham? Hvor mange har du? Jeg har en! Let's go! Hvad? Jeg har en med ham. Så kunne jeg så lige være sød ved ham og være på hans niveau. Men så er jeg simpelthen bare bedre. Jeg har ikke match. Jeg har ikke match. Og det er dig. Hej. Hvor mange mere? Jeg har ikke match. Der er pump. Nej. Jeg kan match. Jeg tager pumpen. Bare ham en gang. Og skulle den anden. Kan du komme herned? Fed. Kom, kom ind på mig. Ah, han er meget low. Meget low. Ikke først. Ikke først. Mate. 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 Ikke først. Awww. Han er meget low. Jeg ramte ham to gange eller tre gange, men... Så jeg lægger clickbaitet, let's go. Jeg tror ikke, jeg kan se en guldpump. Nej, nej, den er der også. Sådan, er sådan, lige, bag, lige bag stenen, er der en? Hvad? Var der ikke... Nå, okay, jeg så bare noget lille. Jeg troede, det var det der nye crewpack skin. Der var det en dags bazooka. Jamen, hellere være sikker. Jeg ved ikke, hvorfor, men jeg bliver så glad, når jeg ser sådan en der. Jamen, det var good old memories, at man sad sådan en der wankede i chapter 1. Det var altså... Ja, så blev man snipet, fordi der var et bjerg, der var højere. Ja, ja, præcis. Til, og der også... Ah, man er altså... Ah, det er så nok det værste, hvor man føler. Selvom jeg på en gang deleted sådan en der, men det var så også fordi, du var en hacker. Han løb bare rundt. Ja, jeg tager den med. Ja, nu er jeg hacker. Han løb bare rundt, og... Ja, man kan se, når Warlock, han byggede ikke. Han løb rundt og prefired alle. Sjov. Hvad? Okay. Det er... Yep. Vi kan lige få noget shield og botten herinde. Jo, det kunne være meget lækkert egentlig. I fik en bandage. Åh, der er en livsen af! What the fuck? What the fuck? Okay. Jeg troede, du ham tog bilen og slag af. Det var det ikke. Der er en flint nok og en beagle, blandt andet. Ja. Du sagde ikke. Oh my god. Gav et loadout eller noget. Og gav han flækker mig med den deagle der. Ham der han skulle til at suicide, ikke? Hvad er det, der sker hernede? Er I okay eller hvad? Ja, han duer tilbage. Og der er en chokke launcher. Den fik du ind eller hvad? Som har jeg. Okay, de er der også. De er bare mega sælende. Hvad skal jeg gøre? Wait, kan ramme igennem. Hvad? Okay, det er slet ikke broken. Og det er den der katte-launcher, ikke? Jo. De har begge to en. What? Hvordan fanden er de så heldige? Jeg bliver ikke set dem overhovedet, og så har de to. Har du launch der? Nej. Så han får bare lov til at heal igen, ja. Han var selv ude, ikke? Med Hvordan? Ej, det er skam. Altså, okay. Jeg forstår det ikke, altså. Ej, du bliver skabet lige nu, det vil jeg sige. Hvordan? Det kan nok have hans match eller et eller andet. Eller hans shockwave launch. Gik igen. Det var dårligt, altså. Men de har fandme alt hen med sig. Holy shit, man. Ej, det var et at kigge på. Altså... Hvordan har de to af dem der? Og hvordan har de bare... Jeg ved det ikke. Altså, de er helt til fuld skjold. Tag fire gange. Fuck, hvor er det egentlig, at de ikke vinder den ting igen. Jamen, det er dog, men hvordan, altså... Jeg ved ikke, hvordan de har så meget shield. Nej, det giver ingen mening. Jeg ved ikke, hvordan de ramte dig igennem flere gange. Med den der, det synes jeg heller ikke.